Så er det kom havregryn i, og eddike, og hvad var der ellers? Havregryn og eddike. Tror du på noget af det der? Og jeg ved ikke et eller andet sådan helt mere. Der skal nok meget til. Men vi skulle bare lukke klappen, så gik den i gang, ikke? Og så kommer de står og trækker lidt af hende. Så det måske bliver lidt mere færdigt. Så vil det være, at de var inde. Ellers giver det mere honning. Det hjælper nok. Ja, mere havregryn. Ja, men det tanken kalder og det der havregryn og eddike. Er nogen, der vil have en smagsprøve? Det er sikkert mere giftigt. Og så skulle vi måske bare have nogle håndklæder. Ja, vi skulle have sådan nogle plastikservietter. Ja, plastikservietter. Der er med nogle vådservietter. Det spiller jeg nok af. Ja, vi ikke plastik. Nu kommer det, nu bliver der vi lige kan se ud igennem. Ja, sådan en, ja. Det var nogen, der slet ikke fik. Nej. Det nu bliver det godt. Nu løber det ikke. Har du prøvet det derhjemme? Nej, det er nu vi kommer ud. Ja, vi skal prøve før Karen prøver. Kan vi ikke få en lille bøtte med hjem? Ja. Baconcreme. Der står jo den creme. Nå. Kom lige ud og tager op. Kom lige ud, så vælger det på der. Så går du ud. Jeg skal gøre det ude i køkkenet. Så kommer du ud, så løber de væk, det næste folk der. Min fars kone og jeg, vi skulle en gang. Der er et program, der hedder Urt, ikke? Urt, Ja, det har jeg på video nu. Og det, så sender jeg den til Urt. Så kom min far, hvad fanden laver I det?